Vadehavet. Lavet af Laura, Augusta og Flora. Vadehavet er 1459 km langt. 40% af det er i Holland, 50% i Tyskland og 10% i Danmark. Hvert år kommer der 10-12 millioner trækfugle til Vadehavet, og der er nok at spise af, for hver kvadratmeter er der nemlig 10.000 orme og skaller. Tidevand er der meget af på Vadehavet. Tidevand har noget at gøre med solen, månen og jorden. De punkter, jeg er ved at tegne på jorden, er højvands- og lavvandspunkter. Når månen så drejer rundt om jorden og er tættest på, er det ved lavvandspunktet, som så laver lavvande og presser vandet op af, så det bliver til højvande. Der er meget tidevand gennem tiderne, og her er noget, hvor vi vil vise det. Det er også et meget følelsesladet sted for dyrene, fordi at når vandet det ligesom stiger, så dør fuglene, fordi at normalt så er der tidevand, altså sådan, og så det, når vandet så trækker sig tilbage, så ligger der en masse sådan sandorm og sådan noget i sandet, som fuglene spiser og ligesom lever af. Men når vandet ikke gør det, og når det så bare stiger, så sker det ikke, og så er fuglene ikke noget mad. Det her er en strandskade. Ved lavvandet spreder strandskaderne sig ud over vadefladerne for at finde mad. Når højvandet kommer, samles de efterhånden i tætte store flokke og hviler. En strandskade kan til daglig spise omkring 300 muslinger. I det danske Vadehav kan der være op til 60.000 strandskader på samme tid. Det vil sige, at de tilsammen spiser 18 millioner muslinger. Her for tiden har der været algeforgiftning, som gør, at man ikke må samle blåmuslinger, men kun købe blåmuslinger, fordi at algeforgiftning kan gøre, at man bliver syg.